Jeg vil i dag vise jer vores nye babylarmpose. Posen er genial til dig, der har et barn, der ligger ude i barnevognen, eller som ligger i sengen og som gerne vil have styr på, om der sker noget derinde, men som stadigvæk gerne vil have optimal sikkerhed omkring det. Der findes rigtig mange alarmer i dag, som har lavstråling osv., men alarmen ligger stadig meget, meget tæt på barnet, og derfor er der masser af stråling, som cirkulerer ind i barnet. Og med den viden, vi har om, at børn rent faktisk optager 60% mere stråling end voksne, så mener vi helt klart, at der er rigtig meget at hente ved at bruge den her pose. Posen er udstyret med en praktisk krog, som kan åbnes og bruges til ophæng, for eksempel på barnevognen eller sengen, eller hvor man nu må have det. Dertil så har den en inderpose, som er lukket med velcro. Inderposen kan man putte alarmen ned i. Der er plads til den, og så lukker vi og hænger den op. Skulle du nu have behov for yderligere rækkevidde, eller at din alarm måske er af en ældre dato, hvor den ikke kan gå så meget igennem med signalet, så har vi rent faktisk en anden mulighed. Vi har lavet en forlomme her, som gør, at du kan sætte alarmen ned i den. Og når den er hernede i, kan du igen lukke med velcroen. Nu vil alarmen have masser af signal ud af den her vej her. Det er nemlig den vej, hvor vi har sat det her lille wifi-symbol. Hvorimod at den her vej indad, som man så typisk skal sætte ind mod barnet, der vil der ikke komme stråling indad. Eller i hvert fald kun i minimal grad. Så to funktioner i en. Dertil så har vi alarmen i to størrelser. En stor og en lille. Og begge modeller fås selvfølgelig i både sort og i det her babymønster, som vi kalder det. Prisen for den her det er 229 og 179, og du kan få dem både her i vores webshop, men selvfølgelig også i vores mere end 50 butikker rundt om i landet. Beskyttelsesgraden 97%. Det er værd at tage med. Helt klart anbefalesværdigt til alle jer, der har små børn. Tak for i dag.